Så ringer jeg så til hans selskabinde og spørger inden, om hun har et forhold til min mand. Der føler jeg mig virkelig trængt op i en krog. Der er jeg godt klar over, at der kan ikke engang jeg snakke mig ud af situationen. Altså, den er så betragtet, der kan jeg simpelthen ikke, der kan jeg ikke bare komme med en eller anden røverhistorie. Det plejer de små bag. Jeg følte en eller anden moralsk forpligtelse til midt i alt det der virvar at sige til ham, ved du hvad? Jeg har altså haft en affære, mens jeg var væk. Og det var jo altså en kanon midt i munden. Det kan godt være, at det har været lige synd for far. Fordi altså, det er ham, der stod der med en prop i halsen, og ikke kunne se noget. Det var ham, der var mest kær. Skulle jeg skulle takte venstrefod først? Jeg hylede over regler, simpelthen. Jeg kan ikke takle det der. Jeg kan ikke forstå det. Jeg kan ikke forstå, hvad der skete med vores familie. Peter, han er ikke sådan en, man lige går hen og smører om sin lille finger. Han har en speciel karakter, og den viser han tydeligt. Masser af temperament. Der er noget at arbejde på. Det er simpelthen det, jeg falder for til at starte med. Hun er og kan være utrolig sensuel, når hun er sammen med mange mennesker. Hun nyder at være sammen med mange mennesker, og det kan man godt se på hele hendes krop, og hele hendes udstråling går på, at hun har det godt, og at det er dejligt. Og det gør jo, at der er utrolig mange mænd i tidsløb, jeg har opdaget, som man har oplevet og kigget langt efter hende. Og det har egentlig altid givet mig sådan det der kig, altså det var sgu da helt fedt, at der var nogen, der også ville have min kone, ikke? Men vi har altid ligesom haft det sådan, at når vi kom hjem, så kunne vi nyde, at vi gensidigt var ønsket af andre, måske ikke, men vi endte altid hjemme, og der var ikke noget. Helle og Peter møder hinanden i 1981. De gifter sig 3 år efter og får 2 drenge, Anders og Martin. Parret køber et hus i Hornbæk i Nordsjælland. Huset bliver rammen for familien og arbejdet med hunde, som Helle og Peter lever af. På det her tidspunkt er jeg helt utrolig lykkelig. Jeg er lidt træt, sådan rent fysisk, fordi jeg jo bare passer mit arbejde og så knoklede løs med at gøre huset i stand. Men jeg er helt klart utrolig glad for situationen og for det, der er sket. Og synes, det var tæt på mit livs højdepunkt. Hvis jeg sådan i løbet af dagen har gået rundt og været ked af noget og ikke synes, det fungerer så godt, så kan jeg ikke lægge det fremme om aftenen. Og det smitter hurtigt af på en mand som Peter, som ligesom alle vi andre også gerne vil bekræftes. Og han vil gerne bekræftes også rent erotisk. Og det formår jeg så ikke, fordi jeg er træt og udmattet og synes et eller andet sted, at han er for fjern for mig. Gå så en tur med ham. Du det. Ej. Helle var meget i de følgende år, efter hun havde fået barn nummer 2, meget berørt af det, der skete omkring i verden, specielt omkring børn, der led i alle mulige steder. Og på et tidspunkt får hun mulighed for at besøge sin veninde i Nicaragua i Sydamerika. Det dejlige ved det hele er jo, at Peter synes, det er en fantastisk oplevelse, jeg skal sige nej tak til, så han bakker det op. Det betyder, at jeg skal lukke forretningen i 3 uger, og han skal passe børn og hunde og alting alene. Og det gør han gerne. At være hinanden tro gennem hele livet, får vi en varig ven. En ven i lyst og nød, som man siger. Et menneske, man har fuld og helt fortrolighed. Deler fortrolighed med.
i mørkets net. Mildhed. Tålmodighed. Bær over med hinanden og tilgive hinanden, hvis den ene har noget at bebrejde den anden. Jeg møder Lars første gang i slutningen af 88 og på flystationen Tórshavn, Færøerne, hvor jeg er ansat som rengøringsassistent. Og Lars er blevet stationeret et par år. Hun kom og vaskede i gulvet på mit kontor kort og godt. Og var til forskel fra, hvad skal vi sige, de resterende rengøringsdamer, som jeg var vant til efter mine mange år i forsvaret. Så var hun smilende og ung og sød og så dejlig ud og alt det der. Jeg falder for ham sådan charme. Det der, han er meget udadvendt, og ja, det kommer jeg. Det ene år, vi var på Færøerne, det er meget lykkeligt. Altså, det er det, jeg kalder det lyserøde brillers tid. Vi er nyforelskede, og vi er oven i købet ret hurtigt et lille barn, og alt er, som det skal være. Altså. Året efter, at Lars har mødt Birgit, flytter de fra Færøerne til Danmark. I København får de deres andet barn, og de gifter sig. Lars er meget jaloux. For eksempel så var jeg på Færøerne en gang, hvor Lars var hernede. Og jeg møder så en af hans kolleger, og vi aftaler så, at jeg skulle komme ind og drikke kaffe om aftenen. Og Lars finder sig ud af det på et tidspunkt. Og han tror helt sikkert, at jeg har været utro. Men det har jeg ikke. Men jeg kan ikke overbevise ham om, at jeg ikke har været det. Det tror jeg stadigvæk. Jeg havde sådan en opfattelse af, at der var altså sket noget mere. Om det var en sjette sans, det ved jeg jo ikke. Jeg havde sådan en eller anden idé om, at der var nok sket andet end det. Der er så nogen, der i den forbindelse senere har sagt til mig, at 20 tror hver mand stjæler. Lars skal i forbindelse med sit job i forsvaret på et 6 uger langt kursus i Jylland. Da jeg ligesom affinder mig med, at jeg altså er væk hjemmefra, og jeg sidder på det her værelse, jeg indretter mig og hænger billedet op af børnene og konen og køber en potteplante og lidt stearinlys, og jeg hygger lidt på det her kølige værelse. Og det alarmerer mig faktisk lidt, da jeg finder ud af, at jeg har det storartet med at dels at kunne spise, når det passer mig, gå i seng, når det passer mig, og gøre fuldstændig, hvad der passer mig. Jeg ringer hjem til min kone og til mine børn hver aften og snakker med dem alle sammen. Og i forbindelse med, at jeg snakker med dem og ligesom hører lyden hjemmefra, så længes man derhjem, og man savner dem og sådan noget. Ja, men du er ikke opmærksom på kodeord alfa. Det var ligesom det, du sagde med på. I udgangen af den 4. uge sker der så det, at lige pludselig dukker der som trold af æske ind på scenen, dukker der en sød og smilende jysk kontorpige. Jeg kommer i snak med hende. Jeg har nemt ved at snakke med andre mennesker, og vi snakker sammen om rent tjenestelige ting frem og tilbage. På et meget tidligt tidspunkt, der tænker jeg på, hvad har den her kontordame at byde på, som min kone ikke har. Og det er specielt omkring et punkt, hvor jeg i hvert fald kan huske, at jeg er meget fokuseret på det. Det er omkring hendes lyst til at prøve noget andet. Hvor min kone er meget tilbageholdende med hensyn til immigration og mine flyvske planer om at flytte til et andet land og plukke kokosnødder og hvad ved jeg. Det er helt fremmed for min kone. Hvorimod kontordamen her, hun synes, det lyder spændende, og på en eller anden måde må det være udfordrende at have en mand, der er så skør og har sådan nogle skøre idéer. Ja, tak. Ja. Ja. Og ja, så. Hvem af os det egentlig er,
der bruger udtrykket, vi skulle måske finde ud af at gå ud og spise et eller andet sammen en aften. Og sådan noget. Det kan jeg faktisk ikke huske. Men jeg har ved en eller anden lejlighed set, der ligger en mexicansk restaurant i den by, hun bor i. Så jeg siger så til hende, det kan jeg huske, at det er mig, fordi jeg kommer nemlig ind på det mexicanske mad, og siger, det var at du ville vise mig den mexicanske restaurant, der ligger inde i den by, hvor du bor. Og hun siger, det vil hun da gerne, og vi aftaler så, at det skulle være mandag aften. Men så var det ved det, at mandag aften er den her mexicanske restaurant lukket. Så det ender altså med, at vi snakker frem og tilbage, så siger jeg kunne også lave mexicansk mad til dig. Elske og ære ham, og leve med ham både i medgang og modgang. I var lykke Gud den almægtige ved tilskille jer, som en ægte hustru bør leve med sin ægte mand. Indtil døden skiller jer ad. Kan vi undgå utroskab? Det er jeg bange for, at man ikke kan. Altså, det ville jo være dejligt. Men det er sådan med mennesker, at vi er både syndere og retfærdiggjort på en. Samtidig sådan taler vi i kirkens sprog. Det vil sige, at det gode, som jeg gerne vil, det gør jeg ikke. Det onde, som jeg ikke vil, det gør jeg. Ikke ret meget fra Helle, mens hun er væk. Jeg tror, hun skriver et enkelt kort, og så kommer der en enkelt telefonopringning. Men ellers hører jeg ikke noget fra hende. Og i perioden er der naturkatastrofe i Nicaragua. Vi hører i radioen om en stor flodbølge, og vi hører om jordskælv. Det er vildt fascinerende at være et sted, hvor man egentlig ikke ved, om man er levende eller død en time efter. Jeg var selvfølgelig ikke sådan i direkte livsfare i den forstand, men jeg følte faktisk, at jeg var midt i noget meget farligt. Og det gør, at alle sanser bliver taget i brug. Alle sanser simpelthen. Hvad er hånden med op? Skal jeg lukke dem op? Hun stod på grædet. Og så tænkte jeg jo bare første gang, så hinanden, ikke?